Tag den helt ud til kanten. Og så tager du Bailey'sen. Og hælder. Den går altså, det var kult. Det funket. Sånn det. Skulle nesten tro det var bartender. Men det sjove er ved den her konkurrence, at vi udlover til første præmien en gratis minicruise for to personer. Til den, der laver den bedste. Det er mig, der bedømmer. Og det er mange forsøg. Til et forsøg. Og til anden pladsen, en dejlig kold champagne. Men, ja, det går det med likevel. Hvis der er nogen, der gerne vil prøve den med skeen, så kan jeg gå ned og hente nogle skeer.